Lad os alle bede. Himmelske Far, tak fordi vi får lov til at komme til dig i Jesu navn. Og nu beder vi om den hellige ånd. Herre, du ser, hvor afhængige vi er af ånden. Hvis han ikke kommer, så bliver ordene bare ord. Men han er den store levende gør. Og derfor beder vi om, at Jesus må blive levende for vores tro. Vi må blive forankret i ham, og vi må føres ind i den dybe fred, der er stiftet ved blodet på hans kors. Herre, giv os det ved din hellige ånd, til liv og frelse og salighed. Vi beder i dit navn. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes, det 12. kapitel, vers 23-33. Jesus svarede disciplene: Timen er kommet, da menneskesønnen skal herliggøres. Sandelig, sandelig siger jeg jer, hvis hvedekornet ikke falder i jorden og dør, bliver det kun det ene korn. Men hvis det dør, bærer det mangefold. Den, der elsker sit liv, mister det, og den, der hader sit liv i denne verden, skal bevare det til evigt liv. Den, der tjener mig, skal følge mig, og hvor jeg er, der skal også min tjener være. Den, der tjener mig, ham skal faderen ære. Nu er min sjæl i oprør, og hvad skal jeg sige? Fader, frels mig fra denne time. Nej, det er derfor, jeg er nået til denne time. Fader, herliggør dit navn. Der lød der en røst fra himlen. Jeg har herliggjort det, og vil atter herliggøre det. Folkeskaren, som stod der og hørte det, sagde, at det var torden. Andre sagde, en engel talte til ham. Jesus sagde til dem, den røst lød ikke for min skyld, men for jeres skyld. Nu fældes der dom over denne verden. Nu skal denne verdens fyrste jages ud. Og når jeg blev ophøjet fra jorden, vil jeg drage alle til mig. Det sagde han og betegnede dermed, hvordan han skulle dø. Amen. Vi møder her et udtryk, som er helt enestående i evangelierne. Jesus siger om sig selv, nu er min sjæl i oprør. Og hvad skal jeg sige? Jesu sjæl i oprør. Jesu indre i en situation under forhold, som er helt forfærdelige for ham. Så han må bruge udtrykket oprør om det. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at der er en nøje forbindelse mellem det og det, der sker nogle få dage senere. Nemlig, at Jesus går ind i Getsemane have. Der falder han på knæ, hører vi. Og der beder han, Fader, hvis du vil, så tag dette bæger fra mig. Dog ske ikke min, men din vilje. Der viste det sig en engel fra himlen for ham og styrkede ham. I sin angst bad han endnu mere indtrængende, og hans sved blev som bloddråber, der faldt på jorden. Her skal du lægge mærke til noget mærkeligt. Det er, at først hører vi om, at Jesus falder på knæ og beder. Og så hører vi, at der kommer en engel og styrker ham. Og så hører vi, at han er grebet af angst. Det er altså ikke sådan, at denne engel, der styrker ham, befrier ham fra angsten. Tværtimod står der bagefter, han beder endnu mere indtrængende. Og hans sved er som bloddråber, der falder på jorden. Der er Jesu indre i oprør.
og fortvivlelse i en grad, som ingen af os fatter og forstår. O lad aldrig nogensinde korsets træ mig gå af minde, som dig frelsens fyrste bar, men lad kors og død og smerte tale, råbe til mit hjerte, hvad min frelse kostede har. Det får du svar på i dag. En frelser, hvis sjæl er i oprør. I oprør i en sådan grad, at han beder om at blive frelst. Og det at blive frelst, det at blive udfriet. Herre, udfri mig. Det er en bøn, der fortsætter i Getsemane. Om det er muligt, så lad mig slippe. Det er ligesom det kommer i bølger. Her, få dagen. Frels mig. Men så kommer der den mest velsignede nej, der er sagt i hele verden. Det står her. Nej, siger Jesus. Du skal ikke frelse mig. Du skal frelse dem. Det er jo valget. Enten ham eller dem. Enten ham eller dig. Og her står vi jo over for det utrolige og helt ubegribelige. At Jesus vælger dig frem for sig selv. Du skal frelses. Han skal til korset. Han skal ofres. Sådan er det. Så beder han om, at Gud må blive herliggjort. Herliggør dit navn. Det er en vidunderlig bøn. Herliggør dit navn. Og der trænger vi sådan til at få Guds navn herliggjort. Jeg har tænkt på noget mærkeligt. Og det er, at jeg har mødt i de senere år mange kristne, der siger, at de er vrede på Gud. I virkeligheden har jeg mødt flere kristne, der siger, at de er vrede på Gud, end som har fortalt mig, at de elsker Gud. Det er mærkeligt. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvorfor siger de ikke, at de er vrede på Jesus? Jeg kan ikke huske en eneste kristen, der har sagt det til mig, at de er vrede på Jesus. Nej, det er Gud, faderen, de er vrede på. Jeg kan ikke lade være med at spørge mig selv, er der ikke noget forkert hos os forkyndere? Er der ikke noget, vi ikke har fået sagt? Har vi tegnet et billede af Gud, der er forkert? Hvorfor? Det er jo fordi Bibelen gør det ganske klart, at Jesus er et billede på Gud. Og han er endda et fuldstændigt billede af Gud. For der står om Jesus, han er Guds herlighedsafglans. Og så kommer det, hans væsens udtrykte billede. Vil du vide, hvordan Guds væsen er, så skal du se på Jesus. For de er fuldstændig ét i væsen. Der er ikke nogen forskel på Gud og Jesus. Gud elsker dig akkurat lige så højt, som Jesus gør. Det er vigtigt at få det ind i hjertet. For ellers har du ikke Bibelens Gud. Bibelens Gud og Jesus er ét.
Og det er der noget forunderligt ved. For der står nemlig om Jesus i Johannes evangeliet kapitel 13, vers 1. Som han elskede sine egne her i verden, elskede han dem til det sidste. Det gælder også Gud. Som han har elsket dig i verden, elsker han dig til det sidste. Der er ingen forskel. Hvor er det afgørende at få dette billede af Gud ind i sind og hjerte og sjæl. Og jeg kan lade være med at tænke på de skønne billeder, som Bibelen tegner af ham. Og et sted, jeg elsker, det er meget her i Lukas 15, om den fortabte søn. Så står der om sønnen. Mens han endnu var langt borte, så hans far ham, og han fik med ham, og løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Sådan er Gud. Sådan er Gud. Der er en jødisk fortælling, som meget ligner den her beretning om den fortabte søn. Men der er én forskel, og den skal man nok lægge mærke til. Forskellen er, at i den jødiske beretning, da faren ser sønnen, så går han hen bag en busk, og lader sønnen gå forbi, for at se, om sønnen har forbedret sig. Det er vores tanke. Men det er ikke Guds. Han falder ham om halsen, mens han selv, denne fortabte søn, er i laser og pjalter. Sådan er Guds kærlighed til dig. Han elsker dig med en evig kærlighed. Så kan det godt være, at du vil sige til mig, men jeg kan ikke forstå det svære i livet og den underlige vej, som Gud fører mig på. Så vil jeg sige til dig, når det drejer sig om Jesus, så ved Jesus alt jo. Alligevel, så spørgsmålet om Guds vej i hans liv, korset, det var det så svært for Jesus at sige ja til. Det gør Bibelen helt klart. Det var Guds vej. Og lad du mærke til, at i teksten står der, om nogen vil tjene mig, siger Jesus, skal han følge mig. Også ind der, hvor vi ikke forstår Gud. Og Gud forlanger ikke, at du skal forstå ham. Men han ønsker og vil, at du skal møde hans kærlighed. Den må du ikke tvivle på. Hvorfor ikke? For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn. Og du må love mig en ting. Aldrig at tvivle om det. At du er elsket af Gud Fader på samme måde, som du er det af hans søn. Så beder Jesus en bøn, der er forfærdelig for ham selv, kan du sige. For han beder om, at Gud, han vil herliggøre
sit eget navn. Og der vil jeg stille dig det spørgsmål. Hvornår sker det? Hvornår har vi det sted, det øjeblik, da Gud som ingensinde herliggør sit navn? Jeg håber, du vil sige til mig, det er der, hvor jeg ser Guds herlighed allerstørst. Og så er vi der. Så er vi på offerstedet. Så er vi på Golgata. Intet sted herliggør Gud sin kærlighed som der. Han, som ikke sparede sin egen søn, men gav ham hen for os alle. Hvordan skulle han kunne andet end skænke os alt med ham? Så siger du, men det synes jeg ikke, han gør. Så vil jeg sige til dig, det synes jeg heller ikke. Men jeg ved, han gør det. Evigheden skal bekræfte det for os. Her vandrer vi i troen, og indimellem fører Gud sine ind i noget, der er så svært, så vi ikke kan forstå det. Men vent, til vi står på frelsers kyst. Vent, til vi står på stranden sammen med Jesus og kan tale med ham om det. Der får vi svar. Nu må vi tro. Men kan vi tro, når vi ikke har svar? Det kan vi kun, når vi er et sted. Det er på forsoningsstedet. Det er kærlighedens brændpunkt, hvor Gud ofrer sin søn. Det er der troen sejrer. Det eneste sted. Det er der Guds kraft er. Men den er der. Og det er vi også mange, der kan bevidne. At vi fandt fred. Også for de spørgsmål, vi kan have, og de ting, vi ikke kan forstå. Ved korsets fod hos Jesus. Det er mærkeligt. Men sådan er det. Det er der, du finder freden. Det er der, du møder Guds kærlighed. Aller stærkest. Det er der, du ikke kan være i tvivl om, at du er elsket af ham. Og det er forunderligt. Og så har vi jo det vidunderlige sted her i teksten, at når jeg bliver ophøjet, så vil jeg drage alle til mig. Og så forklaringen. Og jeg tænker, hvis der er stået punktum der, og der ikke kommer en forklaring i næste vers, så er der måske nogen, der vil sige, forstår han det rigtigt? Men der står i den næste vers, at det sagde han om den død, hvormed han skulle herliggøre Gud. Det forklarede i næste vers. At den ophøjelse, der er talt om, det er frelserens ophøjelse på et kors. Der herliggør Jesus Gud. Men alt. Og der må vi hen. Der må vi leve. Der må vi være. Og så vil jeg sige til dig, når Jesus siger, at vi skal følge ham, så skal vi også følge ham i at ophøje Guds kærlighed. For det er jo den, der viser os Guds herlighed. Så herlighed og kærlighed, det skal du ophøje i dit liv. Og hvordan gør du det? Det gør du på en måde. Ved at tro på Jesus. Ved at binde dig til ham og klynge dig til ham som dit eneste frelseshåb. Der ophøjer du korset. Der ophøjer du Gud. Der siger du, ja, det er sandt.
at sådan elskede Gud. Og ser du, den ophøjelse, den er så utrolig vigtig. For hvad er det der sker? Der sker det, at Jesus bærer frugt. Teksten begynder jo med at skildre et hvedekorn. Det er Jesus. Og han lægges i jorden. Og der tror jeg, at langt de fleste af os har prøvet det der. Med sådan et rodnet. Når vi tager for eksempel en plante op fra marken eller haven. Og så kan vi i det her rodnet se et lille korn. Det er noget, jeg altid ser efter, hvis jeg sådan får sådan et rodnet op. Jeg kan godt lide at tage rodnettet op af en hvedeplante eller en anden kornart. Og så ser jeg nemlig efter, kan du se kornet, hvor er det hele kommer? Og så lader jeg det, der står ude på marken, prædike for mig. Om hvedekornet over alle hvedekorn. Og så ser jeg, at det har åbnet sig, det her hvedekorn. Men jeg ser også, der er ingen kraft i det. Der er ikke føde for dig i det hvedekorn. Men det har givet liv til de mange hvedekorn deroppe, og de sidder her. Fordi hvedekornet døde på et kors, så livet rak til hver eneste af os. Og det er jo det skønne ved jer. I har taget imod Jesus. I har lukket ham ind. I har livet. Livet ved ham. Du er et frugt for ham. Og Jesus skal, når han ser den utallige skare, sige til sin himmelske far, det er vores løn. Det er din løn, fordi du gav det, du elskede mest. Det var mig. Men du gav ham. Du gav mig. Og det er min løn, fordi jeg lod mig give. Og nu er det der. Lønnen, der er i evighed, skal prise Gud og lammet. Det er noget helt forunderligt. Og der er det skønne ved det, at vi i åbenbaringsbogen har nogle ord, som på en særlig måde lyser i retning af, at de skal være ord, der følger os ind i evigheden. Blandt andet står der om, hvad vi skal synge der. Der skal vi synge, du blev slagtet, og du købte med dit blod mennesker til Gud. Det skal du synge. Det står her. Og det er godt at begynde med den himmelske sang her på jorden. Offret er bragt. Og syng det, så det kommer ind over din sjæl. Jeg er købt til Gud med Jesu blod. Og så står der også, når man drejer til næste side, det forunderlige, at lammet midt for tronen skal vogte den og lede den til livets kildevæld. Og så står der, at Gud vil tørre hver tåre af deres øjne. Og jeg må indrømme, at det har jeg fået en ny forståelse af her
i den uge, der er gået, hvor jeg har siddet med denne tekst. For hidtil har jeg sådan tænkt det her billede som en far og mor, der tager den lille purk op på knæene, og så finder lommetørklædet frem og tørrer tårerne. Mange af jer har måske den forestilling. Og så vil jeg sige til dig, jeg synes, du skal beholde den. For det er en anden fod. For den siger lidt om en fars og mors hjertelag over for sit barn. Og det er jo sandt. Og det er vel også sådan, at mange af Bibelens udtryk har ligesom flere betydninger, flere rigdomme. Men det, jeg har set her i den uge, der er gået, det er, at jeg tror nu også, at det betyder, at Gud vil forkynde evangeliet for mig. For min ven, der er intet på jord, der tørrer tårer, som at stå ved Jesu kors. Det mærkelige er, at der står man jo med gråd, overvældet af hans kærlighed, men også overvældet af, at min synd var så stor, så det var nødvendigt. Men det ender ikke der. Der forkyndes et frelsesbudskab fra det kors, som gør, at grådet bliver til jubel. Jubelsang. Der er intet, der tør tårer som Jesu kors. For der er du frelst. Fuldstændig. Af bare noget. Der betyder du og jeg og vores gerninger intet. Men Jesus betyder alt. Der bliver løst fra mig selv, og Jesus er tilbage. Og der er tårerne tørre. Og der er du omgivet af frelsesjubel. Det er englenes sang. Men du har det også i dit hjerte. Frelst er noget for Jesus skyld. Lad os bede. Jesus, vi vil takke dig for evangeliet, som du møder os med igen og igen i dit levende ord. Og nu vil vi takke dig inderligt for dit nej. Dit nej til selv at blive frelst. Og dit ja til at vi skulle blive det. Og nu står vi for dit ansigt, som syndere frelst af nåde ved dit blod. Jesus, vi priser dig derfor. Tak for det fuldbragte. Tak, at du igen og igen lægger det ind over os. Tak for den himmelske sang, som vi får lov at møde. Fred på jorden. Fred i mennesker, der har Guds velbehag for Jesus skyld. Tak for den himmelske fred, for det himmelske liv. Så takker vi dig også for den rige frugt, du har ud over jord. Og her vil vi også minde dig om vores venner i Bansko. Vi beder dig for Doris, Hanna og Henriette, om du rigt vil velsigne dem, og lad dem blive til velsignelse under deres besøg i vores venskabsmenighed. Vær du hos dem ved din hellige ånd. Og Jesus, vi takker dig også for, at vi må bede for vores venner i Konso, Behane, kunne se tjenesten der. Og vi beder også om, at du vil lægge alt til rette i forbindelse
med den container, vi håber at få og kunne fylde med forskelligt, som vil være dem til stor glæde. Herre, vi beder om det i dit navn. Og så beder vi om, at du vil give alt, hvad vi behøver og trænger til. Også i vores egen menigheder. Der tænker vi også på, om du vil lede os i forbindelse med de problemer, der er knyttet til huset her, og til ejeren, som er gået konkurs. Vi beder for ham, og vi beder for denne sag. Vi lægger den over til dig i dit navn. Så takker vi dig for, at du går din gang i blandt os. Tak for, at du er hos Albert. Tak, at du er hos Jørgen Nielsen, og hos Gert, og hos Hans, og hos Gerda. Også tak for, at vi må lægge Birgit over til dig. Også bed dig for Eduardo, som vi har i blandt os, og hans syge mor på hospitalet. Bed om, at du vil lægge alt til rette, også i forbindelse med en hjemmerejse nu. Og vi beder dig om, at du vil se til Tove Jørgensen og velsigne hende. Vi beder også for Maria Saman og takker dig for, at hun kan være her. Vi lægger Friedrich over til dig, og vi beder også for vores kære ven Felix. Herre, du kender os alle, også dem, der ikke er nævnt. Se til os i nåde, og lad os altid se dit kors og se os elskede af dig. Vi beder for vores venner fra LMH, der nu er i Israel. Vil du værne dem og velsigne dem rigt. Vi beder for det bibelkursus, der skal begynde i næste uge. Her vil du være med din hellige ånd igen og igen. Kom til vores venner i Børkop. Også dem må du rigt velsigne. Og vi beder meget for ordet af Israels skole i Israel. Her vil du være der igen og igen. Tak, at vi må bede for de forfulgte kristne. Herre, hvor trænger de dog til at vide, at du elsker dem med evig kærlighed. De er ikke glemt af dig. Forvis dem derom. Vi beder for de messianske menigheder, styrk dem i dit navn. Vi beder også for dem, der lytter til denne udsendelse. Herre, vil du komme, også der, hvor man sidder alene. Giv en erkendelse af det forunderlige, at være frugt af dit kors. Vi beder for vort land, for vores regering, for vores folketing. Herre, giv os love i overensstemmelse med dit ord. Så beder vi dig om vækkelse ind over vort folk. Troens nye liv til hver og en. Vi beder for vores dronning, Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Og så takker vi dig for, at når vi skal lægges i jorden, vort legeme skal, så går vores sjæl til dig i troen. Herre, vi tilhører sejrsmenigheden og længes efter i evighedernes evighed og ophøje din herlighed. I Jesu navn. Amen. Vi vil rejse os og modtage Herrens velsignelse. Og så var Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. I Jesu navn og ved Guds kraft. Amen.